den her sæson for Esbjerg, det har jo haltet gevaldigt, Ole. Hvad skal der ske for, at det ikke gentager sig næste sæson? Altså først og fremmest, så skal de jo igennem et transfervindue, der er lige knap så turbulent som det, de var igennem. Eller de faktisk, de sidste to, de har været igennem, er holdet jo blevet markant svækket. Og det har de altså ikke råd til engang. Så jeg ved godt, der måske bliver noget med en overgangssæson til en ny struktur og sådan noget. Det er ikke er så hårdt næste år at slippe for at undgå nedrykken. Men der skal noget kontinuitet i det, og derfor så skal de forsøge at holde på alt, hvad de overhovedet kan holde på i den her tro. Men at sige, at der ikke bliver noget aktivitet, det er jo alligevel Ryan Laursen, som er involveret i U21-EM, og som også gerne vil væk en hvad den hedder, vores vensterbak. Jonas Knudsen, som også er involveret i det. Altså, det er jo folk, som egentlig er med til at præge mig af Esbjergs spil, fordi vi skal fremover kanterne, vi skal have den offensive tilgang på baks, så hvis de er væk, to nye ind, det er stadigvæk også nogen, der koster penge. Ja, men hvis vi lige tager de to bakker, så tror jeg, altså det ligger i kortene, Jonas Knudsen skal videre. Det har det ligget. Sådan har det været. Det har været planlagt hele tiden. Han forlængede for, at Esbjerg skulle have nogle penge for ham osv. Det her U21-EM, det passer lige ind i hans planlægning. Jeg tror ikke på, at Ryan Johnson Laursen, han skal have nogen steder. Han er først lige nu, det kan man også se i kampen i dag, han er først lidt ved at sådan rigtig finde fodfæste i Superligaen. Han har været enormt usikker. Han har lært meget i den her sæson. For mig at se, vil det være helt tåbeligt af ham at skifte klub nu og skulle ud i et nyt usikkert eventyr. Han skal have en rigtig god sæson i 15-16 for Esbjerg. Så er han klar til at blive skudt af, men jeg synes ikke, han er klar nu. Men jeg synes, der er stadigvæk, at vi skal tænke på, at de skal vel også forbedre sig forhåbentlig. Altså, hvis vi snakker om, at de er blevet svækket de sidste to uger, hvis de skal op på det niveau, de har været, jamen, så er de da nødt til at gå ud og forstærke sig. Og det synes jeg er det mest interessante, om de er muligt for det, i stedet for at tænke på, om kan de beholde dem, de har. Fordi det må da være et minimum som udgangspunkt. De er da nødt til at forstærke sig. Jeg synes måske, at den allerstørste udfordring for Esbjerg i den sæson, der kommer nu her, det er at finde spillestil. Fordi det har de ikke haft i det her forår. Det har faktisk været en stor udfordring for dem. De ville gerne, de trænede hele vinteren på at være det her pressende hold. Og Silkeborg lykkedes. Og mod Silkeborg lykkedes det jo kun delvist. Ja, fordi de kunne sagtens spille 3-3 eller spille 7-7, og det så jo frygteligt ud. Det så frygteligt ud i den næste kamp med OB, og så blev de usikre, og så vidste de ikke, hvad de skulle. Og så har de sådan set haltet efter, og så har det sådan været lidt fra gadehjørn til gadehjørn de næste 12-14 kampe her. Og det duer ikke. Altså, de har købt ind til, at det skal være et spillende hold, et kontrollerende hold, og ikke et fightende hold. Men det er det så blevet. Og derfor så har du fået nogle fodboldspillere, som skal kæmpe mere, end de skal spille. Og det har været en stor udfordring for dem. Men der er en stor usikkerhed, der breder sig på det her hold. Fordi hver gang, at modstanderholdet kommer op i nærheden af forsvaret, så sejler det jo fuldstændig rundt. Og der må vi bare sige, dem, som der er blevet brugt meget nede i midterforsvaret. En Almabæk, som ikke havde succes i Brøndby. Stenderup, som ville heller ikke kan være udpræget succesfuld fra Brøndby-tiden. Og så en Michael Jacobsen, som hverken var succesfuld i FCK eller FC Nordsjælland. Det er dem, der skal styre det her forsvar, som skal være med til at binde det hele sammen. Og det viser sig bare fremadrettet, der synes jeg egentlig. Og det viser jo også, at de er anden mest gode hold. Men de er så til gengæld det hold, der lå i tredje flest mål ind. Ja. Så der skal jo styr på det der. Ja, og det er jo, jeg er helt enig. Men deres udfordring i den her sæson, eller det her forår, har også været, at den fire blok inde i midten, de to midtstopper og de to centrale midtbanespillere, har de haft lang tid om at finde frem til. Altså, de har skiftet meget midterforsvar, og så har de skiftet han. System også. Ja, så spiller man tre midterforsvar, hvor man rykker, når man forsvarer måske fem i forsvaret, ikke? Og den fire blok, som nu hedder Stenrup og Jacobsen og Lækvind og Friberg, det er sådan set. Det var sådan set den, de skulle have spillet med hele foråret. Han har bare ikke turet, og så har der været nogle karantæner og skader og noget. Men den fire blok har ikke fungeret. Og så tror jeg stadigvæk på, at jeg er helt enig med dig i, Michael Jacobsen har ikke spillet noget godt forår. Men han er bedre, end han har vist. Jamen. Det gjorde han også, da han spillede sammen med Kieran Hansen. Der var han altså betydeligt bedre, end han har været i det her forår. Ja, det er ikke, fordi han skal styres. Han skal ikke være styrmand. Nej, altså, det er en udfordring. Det er en udfordring. Stenrup har jo også haft sin store udfordring. Og jo større områder i spillestilen, de skulle forsvare, jo værre så de ud. Så det er klart, at Nielsen en gang imellem har gået ned og gået på kompromis med det. Senest i Aalborg forsøgte han også, i hvert fald i starten af kampen, at sige, vi skal ikke noget. Men som du rigtig siger, så har det været en frem og tilbage i spillestilen.